Tak for det, og håber, at I er opmuntret derhjemme, også bare at være med i lovsangen. Det er dejligt, at vi trods alt kan lovsynge, og du bestemmer jo selv, hvor højt det er, og hvor højt musikken er, og om der bliver sunget rent, og alle de der ting. Så der er nogle fordele ved at selv at styre det på den måde. Som allerede nævnt, så er vi jo i gang med det her tema ud fra Galaterbrevet, som hedder For godt til at være sandt. Og jeg er faktisk lidt udfordret af, at det er for godt til at være sandt. Altså, det er faktisk rigtig svært at forklare noget, som er så enkelt og så vildt alligevel. Og det, vi skal kigge på i dag, er kapitel 3. Og kapitel 3 har egentlig kun ét tema, og jeg har haft lyst til at gå ud i alle mulige besvindeligheder og alle mulige... Man kunne gå mange veje, men problemet er bare, at der er kun ét budskab i det kapitel. Altså, og det er så enkelt, og det er noget, vi alle sammen måske burde vide. Så jeg skal egentlig måske bare minde os om noget, som vi i virkeligheden godt ved. Og det har vi også allerede sunget her i dag. Alene Kristus er mit håb. Det er sådan set det, som er hele budskabet i 1. Korintherbrevet kapitel 3. Der er ikke noget andet. Og jeg ved ikke, om I har fulgt med de sidste par søndage, men vi befinder os i Galaterbrevet, og jeg tror, de fleste ikke lige ved, hvor er Galaterne henne, eller Galatien, eller... det var sådan en romers provins, som romerne så kaldte Galatien, og det var sådan midt Tyrkiet. Midt i midten af Tyrkiet, nuværende Tyrkiet. Og der lå i hvert fald 4-5 menigheder, vi ved, Paulus har plantet på hans første missionsrejse rundt, hvor han forkynder om Jesus. Og så har han taget væk derfra, og nu skriver han så brev tilbage til den og siger, okay, her er lige, hvad jeg har hørt og hvad jeg mener om det. Og hele problemet er, at Paulus er kommet og har prædiket det, han siger, det her det er evangeliet. Det er det budskab, om Jesus handler om. Og de har taget imod, og alt er godt. Og så kommer der så nogle jødekristne, altså nogle jøder, der er blevet kristne, kommer og besøger de her kirker og siger, jamen det er rigtig fint, men I skal også bare lige huske, at I skal overholde loven også. Altså det er helt fint, det Paulus har prædiket, men der kommer lige tillæg her. Der er lige nogle andre ting, I skal huske. Det skal man selvfølgelig også gøre. Læg det her oveni. Og så reagerer Paulus på det. Og han reagerer sådan her. Uforstandige galater. Hvem har dog forhekset jer? Jesus Kristus er dog blevet aftegnet for øjnene af jer som den korsfæstede. Dette ene vil jeg have vid af jer. Fik I ånden ved at gøre lovgerninger? Eller ved at høre i tro? Er I så uforstandige? I begyndte dog i ånden, vil I nu ende i kødelighed? Er alt det, der er sket med jer til ingen nytte? Hvis det der virkelig var til ingen nytte. Han, der giver jer ånden og gør undergerninger iblandt jer, gør han det, fordi I gjorde lovgerninger, eller fordi I hørte i tro? Det er sådan ligesom hans indledning. Uforstandige, eller den hverdagsdanske siger, tåbelige galater. En af de engelske siger det, siger det meget fedt. You dear idiots. Altså, det der ligger i det. Det er ikke sådan, hakken ned på den, men det er sådan, åh, så fat det dog. Altså, hvordan kan I? Altså, I har forstået det jo. Og så nu begynder I at lægge noget oveni. Er I blevet forhekset? Ikke? Er der kommet nogen og har lagt en eller anden spell ind over jer? Han bruger faktisk sådan et ord, der nogle af jer kender det fra nogle kulturer, det her med kaste onde øjne. Faktisk det, er der nogen, der sådan har kastet en eller anden forbandelse ind over jer? En eller anden besværgelse ind over jer, som har gjort, at I har mistet det, I i virkeligheden forstod til at starte med? For han siger, I begyndte rigtigt nok. I forstod, at I blev kristne bare ved at høre det og tage imod det. Og hvorfor er det så, I lige pludselig nu tænker, det virker ikke længere? Altså, så det allerstørste mirakel, at I blev kristne, at I blev retfærdige, og det skete ved, at I ikke skulle gøre noget. Og så tænker I, at resten af livet, det skal ske ved, at I gør noget. Altså, hvad er det, I ikke forstår? Hvordan kan I sådan tage imod det her kæmpe mirakel? Og endda opleve, siger han, at der sker mirakler iblandt jer ved tro, altså uden at I gør noget. Og så mener jeg alligevel, at det nok er nødvendigt at holde nogle lovgerninger for at gøre Gud tilfreds. Hvad er det lige, I har gang i? Jesus blev tydeligt malet for øjnene af jer. Han bruger sådan et billede af, at i Romerriget, når man sådan skulle annoncere noget, så klippede man sådan nogle plakater nærmest op på væggene. Altså nogle store plakater, der ligesom sagde noget. I har fået det malet op på væggen, hvad det er, Jesus har gjort for jer. Hvorfor er det så, at I har glemt det nu? Og faktisk så tænker jeg, at det
det er lidt interessant, fordi når vi taler om det her med at blive retfærdiggjort af tro, det her med, at det ikke skyldes os selv, så tror jeg egentlig, at de fleste af os nok har fattet det, når det sådan drejer sig om det der med at blive kristen. Altså, det der med at tage imod det første gang, ja, det er gratis. Det er Gud, der har gjort noget. Jeg kan ikke nærme mig Gud. Han er perfekt, fuldkommen. Selvfølgelig kan jeg ikke. Altså, han kommer til mig. I Danmark så har vi måske hørt det her før, ikke? Og forstået, at det er noget af det der, Bibelen siger om det. Og det har de også. Så det er jo fuldstændig også, han taler til. I har fattet det der. Hvordan kan I så tro, at I nu bagefter så skal begynde at gøre noget? Hvordan kan I tro det? Det største mirakel er blevet gjort uden tro. Hvorfor skulle I så have brug for det nu? Så fortsætter han. Det er som med Abraham. Altså først har han lige henvist til deres egen personlige erfaringer. Og nu tager han så lige det gamle testamente frem, fordi det her det var jo jødekrister, der var kommet. Så han bruger deres egne argumenter, vender dem og smider dem lige i hovedet på dem. Så siger han, det er som med Abraham. Han troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Så skal I altså vide, at det er dem, som har troen, der er Abrahams sønner. Og da skriften forudså, at det er at tro, Gud erklærer folkeslagene retfærdige, fik Abraham på forhånd det evangelium forkyndt, i dig skal alle folkeslagene velsignes. Derfor velsignes de, som har troen sammen med den troende Abraham. Og Abraham var jo for jødernes den helt store stamfar. Altså ham, som var forbilledet. Han er jødernes far. Vi ser også Jesus, han diskuterer med farisæerne en gang imellem, om at de kalder sig Abrahams børn. Og så siger Jesus, prøv at høre, Gud han kan lave Abrahams børn ud af stenene der. Altså, hvad mener I virkelig har noget her i her? Men så han tager fat i Abraham og siger, okay, I mener, at det har noget med loven at gøre. Hvad så med Abraham? Fordi Abraham lever jo over 400 år før loven bliver givet. Og til Abraham bliver der sagt, det han citerer her, Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Og vel at mærke, siger han, det var før han blev omskåret. Det var før han fik Isak. Det var før han gjorde noget som helst, at der står det her, Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Der er sådan flere forskellige løfter til Abraham. Det starter i kapitel 12 i 1. Mosebog med, at Gud han siger, drag ud fra der, hvor du nu bor. Vi ved overhovedet ikke egentlig, hvad det er, der foregår. Abraham bor i sådan en hedningeland, er hedning, har en masse afguder, hans familie har afguder, alt muligt. Og så kommer der ligesom den her almægtige Gud, himlen og jorden skaber ind i billedet og siger, hey, du der, jeg vil bruge dig til noget. Og siger, drag ud, og så vil jeg vise dig, hvor du skal tage hen. Så han tager afsted uden at vide, hvor han skal hen, siger Hebræerbrevet. Og så senere hen, og så siger han, i dig skal alle jordens slægter velsignes. Prøv lige at forestille dig at være lille Abraham et eller andet sted i en lille by eller stor by, der hed Ur. Og så kommer himlen og jorden skaber, ligesom at rydde op i dine afguder og siger, hey, nu skal du høre her. Du skal tage afsted fra din familie, alt hvad du har gang i her. Jeg siger dig ikke, hvor du skal hen, det finder du ud af på vejen. Og for øvrigt, så vil jeg velsigne alle slægter til alle tider igennem dig. Okay, tak. Ja, fedt. Og så tager han afsted, og det er jo, kan man sige, en troshandling. Men det er ikke det, Gud han ligesom berømmer ham for, at han faktisk handler på det her. Fordi så kommer Gud så senere til ham, hvor han er kommet ret godt op i årene. Og han er faktisk 75 år. Hans kone Sara er 65 år. Og så kommer Gud til ham i 1. Mosebog kapitel 15 og siger, du skal få en søn. Og det er ham, der skal sørge for, at alt det her det kommer til at ske. Og så står der, Abraham troede Gud. Og det bliver regnet ham til retfærdighed. Og så går der mange år endnu, og det ender med, at han selv prøver at tage tingene i egen hånd og alt muligt andet. Og til sidst bliver han også omskåret, og der bliver lovet noget med nogle slægter og noget land, han skal have, noget jord og alle de der ting. Men det er slet ikke det. Det her, det kommer før han gør en eneste ting. Han troede bare på det, Gud sagde til ham. Tror faktisk altid på grund af, at Gud siger noget. Og det er oftest på trods af, som i den her situation, hvor han er 75 år, og hun er 65, og der ikke er den store naturlige chance for, at de nogensinde skulle få nogle børn. Og det, Paulus siger her, det er sådan set, at det var tro, der retfærdiggjorde, der gjorde Abraham ret med Gud. Det var det, Gud elskede ved Abraham og sagde, det er okay. Du tror mig, det kan jeg lide det der. Og det er det samme, der sker med os nu, siger han. Fuldstændig det samme, der sker med os nu. Og derfor så gør troen os til sønner af Abraham. Vi er gode nok ved tro.
Og i bund og grund er det jo det, Bibelen centrerer sig om, det der sker på korset, det Jesus gør. Så på en eller anden måde, så kan vi sige, at vi ser tilbage på noget, Jesus har gjort for os. Han løser problemet for os, nemlig kontakten med Gud og vores skyld og alt muligt andet. Det løser han, da han dør på korset. Og det er fuldstændig det samme, når vi snakker det gamle testamente. De kigger bare den anden vej. De kigger frem mod noget, Gud vil gøre engang. Så alle dem, som bliver retfærdiggjort i det gamle testamente, det er fordi, de kigger frem til, at Gud han må løse det her problem på et tidspunkt. Men udgangspunktet er det samme. Jeg kan ikke selv løse det her problem. Så vi kigger tilbage og siger, at han har løst problemet fedt, og det er faktisk lidt lettere for os, ikke? De skulle kigge frem og sige, at han kommer nok til at løse problemet engang. Så jeg har tillid til, når han siger, at det her det kommer til at ske, og jeg vil velsigne alle jordens slægter igennem dig, osv. Og faktisk siger Jesus, at Abraham så min dag. Altså, så Abraham havde en eller anden åbenbaring af, hvordan det her ville komme til at ske, at Jesus skulle komme på et tidspunkt. Nå, så fortsætter Paulus. Alle dem, som har lovgerninger, er under forbandelse. For der står skrevet forbandet, hvad enhver, som ikke bliver ved alt det, der står skrevet i lovbogen og følger det. Men at ingen bliver retfærdig for Gud ved loven, er klart for, at den retfærdige skal leve af tro. Loven derimod siger ikke, at det er af tro, men den siger, at den, der holder budene, skal leve ved den. Kristus har løskøbt os fra lovens forbandelse ved selv at blive en forbandelse for vores skyld. Der står skrevet, forbandet er enhver, der hænger på et træ. For at velsignelsen til Abraham kunne nå ud til hedningerne i Kristus Jesus, og vi ved troen kunne få ånden, der var lovet os. Hvad er det, han siger? Han siger i bund og grund, loven bringer forbandelse med sig. Fordi der er ikke nogen, der kan overholde loven. Og derfor så kommer der uværlig en forbandelse med sig, en straf med sig, hvis du prøver at overholde loven. Så han siger ikke bare, at ja, du kan tage en lille smule tro, og så kan du gøre nogle gerninger også. Han siger, at de to ting er inkompatible. De er gensidigt udelukkende. Du kan ikke sige, at jeg lever efter loven, og jeg lever ved tro. Fordi hvis du prøver at leve efter loven, så skal du overholde hele loven. Og eftersom du ikke overholder hele loven, kommer du under en forbandelse. Nogen har sammenlignet med det, ligesom hvis du er klatrer op af en klippevæg. Ikke? Hvis du bare mister grebet én gang, så dør du. Og det er fuldstændig det samme med loven, og det er, han bruger Gammeltestamentets egne citater og siger, at det Gammeltestamentet selv siger om loven. At du skal leve ved den og holde den fuldt ud, eller så går det galt. Så han siger, det der med at prøve at mixe de to, det går simpelthen ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Og det billede, han bruger med at være forbandet på et træ, det er jo fordi, hvis man så havde brudt loven så meget, at der var dødsstraf, at man var blevet stenet, så ville man tage livet og smide op på et træ, sådan til skræk og advarsel. Og derfor så, det var ikke fordi, man var på træet, man var forbandet, man var forbandet og blev smidt op på træet. Så han siger, det der, det gjorde Jesus så for os. Han blev selv en forbandelse. Han gjorde det, vi ikke skal gøre. Hvorfor er det så, at I begynder at prøve at gøre det selv? Hold nu op med det. Han har allerede gjort det. Det er fuldbragt, bliver der sagt på korset. Så det er gjort. Det er færdigt. Og så henviser han til Habakkuk og siger, der står, at den retfærdige skal leve i tro. Så han tager lige sådan nogle gamle testamentlige citater, der siger, det her det er altså ikke bare lige noget, jeg finder på. Lov og tro er modsætninger. Og så siger han, at Kristus Jesus, han har løskøbt os fra lovens forbandelse. Så der, hvor vi egentlig, fordi vi alle sammen ikke kan leve op til det, som er det perfekte, fortjener en straf, så har Jesus løskøbt os. Og det billede, eller det ord, han bruger der for at løskøbe, det er sådan et kidnapperord. Hvis man havde været ude og slå et eller andet folkeslag, så ville man typisk tage alle de fattige og sætte på slavemarkedet, og så ville man tage alle de rige og forlange løsesum af deres familier. Eller den stat, eller et eller andet, man nu har taget den fra. Så, og den eneste måde at komme fri af for, det er jo så at betale løsesummen. Og billedet, han bruger her, det er sådan set, at Jesus han kommer ind til alle de her kidnappede mennesker, og så smider han betalingen og siger, at nu er de købt fri. Og han bruger ikke bare ordet for at være købt, det er også derfor, den autoriserede siger løskøbt. Han bruger ikke bare ordet for, at de er købt, han siger, at de er købt fri. Altså, de er ikke købt til at så skulle være en eller anden slave, men de er købt til at være fri. Så det der, som egentlig vi alle sammen fortjente, fordi at vi hele tiden fejler, det har Jesus taget hånd om. Og vi ved det godt, men vi skal bare fatte det, ikke? Han fortsætter, brødre, jeg bruger et eksempel fra menneskelivet. Ingen kan ophæve eller føje noget til et testamente, når først det er retskyldigt.
selvom det kun er et menneskes. Men hvad Abraham angår, blev løfterne givet til ham og hans afkom. Det hedder ikke til dine afkom i flertal, men i ental til dit afkom, og det er Kristus. Altså, de her jødekristne har åbenbart påstået sådan, at Moseloven kommer jo efter Abraham. Så derfor så må Moseloven jo ligesom være den, der gælder nu. Og så siger han, nej, hør nu her, når der først er lavet en pagt, så er den pagt etableret. Så kan du ikke lave om på den senere. Så det, der kommer med Moseloven senere, det er en parentes i historien. Det var slet ikke det, der var Guds tanke. Det, der var Guds tanke, det var, den retfærdige skal leve i tro. Og det ser jo harmløst ud, at der kommer et par ekstra paragrafer til. Men hans pointe er her, at hvis du sætter de der ekstra paragrafer til ved loven, altså at du skal gøre noget, så annullerer du det første. Du bliver nødt til at vælge mellem de to ting. Enten prøver du at holde loven og overholde den fuldt ud, eller så må du acceptere, at det kan du ikke. Moseloven sagde, du skal. Løfterne til Abraham siger, jeg vil. Lever du et liv, jeg skal? Eller lever du et liv, jeg vil? Hvor det er Gud, der vil det. Der hvor Abraham får at vide, at han er retfærdiggjort ved tro, der indgår Gud en pagt med ham, og det er meget kompliceret med nogle dyr, der bliver skåret i halve, og de går imellem dem og alt sådan noget. Og mens alt det her sker, så sover Abraham. Det er Guds pagt. Det er en ensidig pagt. Det er Gud, der gør noget. Det er ikke os, der gør noget. Det er ikke Abraham, der gør noget. Han tager bare imod det. Lever du et liv, der hedder, jeg skal, eller lever du et liv, hvor Gud siger, jeg vil? Så fortsætter han, hvad jeg mener er dette. Et testamente, som Gud allerede har gjort retsgyldigt, kan loven, som kom 430 år senere, ikke gøre ugyldigt, så den dermed skulle sætte løftet ud af kraft. Hvis arven fås på grund af loven, kan den ikke fås på grund af løftet. Men det var ved et løfte, at Gud gav Abraham arven. Det har altid været igennem Jesus, at velsignelsen skulle komme. Det er det, han argumenterede med lige før. Der står ental dit afkom, ikke dine afkom. Så det er ikke sådan, at hele verden skal blive velsignet ved nogle efterkommere af Abraham. Altså Israel nu, som nogen også vil sige. Nej, det var hele tiden været meningen, at det var ved én person. Jesus, der skulle komme og bringe velsignelse til den her verden. Og så siger han, den der arv har vi nu fået del i. Ved tro. Og så siger han, hvad skulle så loven? Fordi det er jo så det næste spørgsmål. Hvorfor i verden kom den lov så? Jamen, den blev fået til for overtrædelsernes skyld, men den skulle kun være gyldig indtil det afkom, som havde fået løftet, var kommet. Den blev givet ved engle gennem en formidler. En formidler står ikke kun for den ene part, men Gud er en. Er loven derimod Guds løfter? Aldeles ikke. For var der blevet givet en lov, som kunne gøre levende, så ville retfærdigheden også kunne komme af loven. Men skriften har indesluttet alt under synd for, at løftet ved tro på Kristus Jesus skulle gives til dem, som tror. Det er en lille smule kompliceret, ikke? Det, han i virkeligheden bare siger her, det er, at loven blev foldet til. Han siger, der kom ligesom et ekstra lag ovenpå, og han fortsætter lidt senere her med at forklare, hvorfor. Som på en eller anden måde får loven sat ord på. Den siger, okay, det er det her. Altså, det var ikke sådan, at man ikke gjorde forkerte ting, før loven kom jo. Men nu siger han, det er det her specifikt, der er problemet. Og det er det her, der er straffen for de ting, I gør. Så den gør det tydeligt, hvad er det i virkeligheden, vi gør forkert. Men han siger også, at den havde en udløbsdato. Altså, den var der i en periode. Og så siger han, og Moses, han er sådan ligesom en formidler af den. Moses blev sådan en mellemmand. Men da Gud han taler til Abraham, der taler han direkte til Abraham. Og det er den der pagt, han gerne vil have med os. Og han taler direkte til os. Ikke ved, at der er kommet en og har givet os en lov. Fordi der ikke kommer retfærdighed ved loven. Og så slutter han med, før troen kom, blev vi bevogtet under loven og spærret inde, indtil troen skulle åbenbares. Så loven var vores opdrager, indtil Kristus kom, for at vi kunne blive gjort retfærdige af tro. Men efter at troen er kommet, er vi ikke længere under en opdrager. For I er alle Guds børn ved troen i Kristus Jesus. Alle I, der er døbt til Kristus, har jo iklædt jer Kristus. Her kommer det ikke an på at være jøde eller græker, på at være træl eller fri, på at være mand eller kvinde. For I er alle en i Kristus Jesus og hører I Kristus til, at I også er Abrahams afkom, arvinger i kraft af Guds løfte. Så han siger, at loven kommer ligesom og dæmpede det. Fordi den gav nogle leveregler og gav nogle anvisninger på, hvordan er det, vi undgår, at det her det går helt galt. Altså forestil dig, hvis der ikke var nogen lov i Danmark. Det ville også være rimelig upraktisk. Altså, det ville nok alligevel blive lidt vildt.
Ikke sådan, at vi er nu alle sammen overholder loven, men det, at loven er der, dæmper det på en eller anden måde. Den holder os i skak, og det var også det, Moseloven gjorde. Den bevogtede os og spædte os inde. Det er sådan nogle ord, han bruger. Altså, det er ikke positive ord, han bruger om det, vel? Men det er åbenbart nødvendigt for at holde styr på os. Og så bruger han ordet og siger, at den blev... Han kalder det her en... Vores opdrager er det oversat til. Det er ordet pædagogos. I kan næsten høre, hvad det har at gøre med. Men en pædagog på det her tidspunkt var ikke en pædagog, som vi har den nu til dags. Det var i virkeligheden sådan en... hvad kan man kalde det? En formynder. En, der havde til opgave at tage barnet og føre til undervisningen. Altså, det var ikke vedkommende selv, der skulle give en masse undervisning, men de skulle sørge for, at barnet fik den rette opdragelse og den rette undervisning. Og det, han siger, det var det, loven var. Loven skulle føre dig hen til underviseren. Loven havde ikke anden funktion i sig selv. Det var ikke loven, der skulle lære dig en hel masse. Loven skulle i virkeligheden fortælle dig, du har brug for ham, underviseren. Du har faktisk brug for at komme til ham her. Og det, der så sker, er, at det, Paulus siger her, det er, den funktion er ikke længere nødvendig. Du har ikke længere brug for en, der fører dig hen til, fordi nu har du direkte kontakt til underviseren. Hele formålet var, at du skulle give op. Når man kigger loven i det gamle testamente, så er det ret tydeligt, at den er umulig at holde. Og man kan også sige, hvorfor i alverden laver Gud en lov, som er umulig at holde? Lige præcis med det her formål, at du skal give op. Og hvis der er noget, der er svært for os danskere, så er det at give op. Så er det ikke os selv at have styr på det. Ikke selv at tro, at vi kan gøre os fortjent til det. Vi vil så gerne selv styre det. Og derfor har jeg også ligesom kaldt min titel på det her, jeg siger i dag. Tro plus ingenting. Så fat det dog. Tro plus ingenting. Fat det. Det er i virkeligheden bare det, han prøver på at sige. Og hvad er tro så? Det er jo så det store spørgsmål. Hvad er tro så? Tro er tillid. Det er ikke et eller andet vagt. Jeg tror, det regner i morgen, eller jeg tror, jeg går til bageren. Det er tillid. Det har noget med en relation at gøre. Så når står Abraham troede Gud, så betyder det, at han havde tillid til det, Gud sagde. Hvis Gud siger det, så kommer det til at ske. Det kan godt være, at jeg er 75 og Sara er 65 år. Men hvis Gud siger det, så kommer det til at ske. Så, og faktisk det ord, der bliver brugt på hebraisk om, at Abraham troede Gud, er et ord, der har at gøre med amen. Ordet amen. Og ordet amen kommer af et ord, der hedder aman, som har noget at gøre med noget, der er sikkert og stabilt. Og det betyder, at det er sikkert. Det er sikkert, det her. Så når Abraham, når der står, at han troede Gud, så betyder det, han sagde, det er sikkert. Hvis Gud siger det her, så kommer det til at ske. Og det er virkelig det forhold, bare Gud vil have os ind i. At vi tænker, når han siger noget, så kommer det også til at ske. Når han siger noget, så vil han gøre det. Og så kan man sige, at vores lydighed efterfølgende er noget, der beviser vores tillid. Jeg bruger nogle gange den der faldøvelse som eksempel. Ikke? Altså, hvis der står en bag mig, så kan jeg godt sige, at jeg tror på dig. Oh, hvor har jeg tillid til dig. Men det har jeg jo ikke, medmindre jeg også lader mig falde. Så alle vores gerninger er ikke sådan noget, der på en eller anden måde er nødvendigt for, at vi bliver gode nok over for Gud, men det viser vores tillid, når vi så faktisk handler som om at have ment det, han sagde. Ikke? Og det er bare sindssygt svært for os det her med at have tillid til Gud. Fordi på en eller anden måde så hænger alt i vores samfund og vores univers sammen med, at der er en årsag og virkning. Hvis jeg gør noget, så sker der noget. Ikke? Jeg gør det her, så kommer der det her udfald. Og så kommer Gud og siger, nej, jeg gør noget her, uden at du har gjort noget først. Det hænger på en eller anden måde ikke sammen i vores hoved, og derfor så prøver vi hele tiden at lægge noget til, og sige, ja, det kan godt være, at Gud han har frelst mig, men nu skal jeg så også gøre det her. Nej. Ikke for at gøre Gud glad i hvert fald. Altså, jeg kunne gå op og lægge mig i min seng nu og sove til jeg dør, og det vil ikke gøre Gud mindre glad for mig. Jeg hørte om en gammel prædikant, som var ved at dø, og så kom der hans ven hen til ham, og så spurgte han, hvad laver du? Og så siger han, jeg tager alle mine gamle prædikner, jeg tager alle mine gerninger, alle mine gode gerninger, jeg tager alle mine onde gerninger, og så er jeg ved at kaste dem over bord. Og så er jeg
svømmer jeg hen til frelsens planke. Tænk at gøre sit liv op på den måde og sige, okay, her er alt, hvad jeg har gjort. Hele CV'et. Og så, okay, det smider jeg lige over bord, fordi det betyder faktisk ikke noget. Det er kun fordi, der er en frelsesplanke derhenne, at jeg kan blive reddet. Så hvad er det, du gør? Hvad er det, du prøver på at gøre? Er det at holde de 10 bud i en eller anden grad? Eller har du skåret det ned til, at jeg holder? Jeg elsker i hvert fald bare min næste. Hvis jeg gør det, er Gud nok tilfreds med mig. Eller jeg beder lidt, eller læser min bibel, eller bliver et bedre menneske, eller går i kirke. Eller og vi kan fylde alle mulige ting ind i den der. Gode ting, men det gør ingen forskel i forhold til, om du står ret i Guds øjne eller ej. Det gør du kun, fordi Jesus står ret i Guds øjne. Og du kan ikke lægge noget til det. Det der, Paulus siger med, at vi begynder så godt, og så dropper vi halvvejs. Jeg læste et billede om, jeg tror han hed Charlie Blondin, som levede i 1800-tallet. Det var ham der gik hen over Niagara Falls på line. Ikke? Jeg har sikkert set sådan nogle gamle film af det, eller billeder af det. Og han var virkelig berømt for det der. Han gik hen over det her kæmpe store vandfald på sådan en line der, og lavede alle mulige tricks derude også. Ikke? Han gik baglæns over det, og han tog en stol, og så satte han sig ud, og så spiste han et måltid ude på linen derude. Og på et tidspunkt, så siger han så, jeg skal bruge en frivillig. og der er en, utroligt nok, der melder sig og siger, det vil jeg gerne. Og så skulle den frivillige så hoppe op på ryggen af ham. Og så gik han hen over linen med ham her. Og forestil dig nu, at den her frivillige, når I var kommet halvvejs ud, så siger du, bare sæt mig af her. Jeg tror, jeg tager resten af turen selv. Og det er jo lidt det, Paulus siger. Det er det, vi gør som kristne. Vi er begyndt så godt, og så tænker vi, nu kan vi godt klare os selv. Nu kan jeg godt gøre noget. Vel, kan du ej? Heller blive hængende deroppe. Fuldstændig afhængig af ham, der bærer dig. Så giv op. Og ikke spørg, hvad er det, der gør Gud tilfreds, men hvordan lever jeg i tillid? Hvordan hører jeg, hvad han siger og lever i tillid? Ikke, jeg burde gøre, men hvad er det, jeg har lyst til at gøre, fordi at hans kærlighed til mig overvælder mig? Vi er kaldet til, Jesu kaldelse, at alle jordens slægter skal velsignes igennem os. Det er stadigvæk det løfte, der ligger i os. Men det kan vi ikke, før vi selv tager imod den velsignelse. Før vi selv oplever, at han elsker os. Hvad er det, den der indre stemme siger? Som Jørgen sagde i sidste uge, den der lov, som var i det ydre, er nu kommet indvendigt. Det er en person i stedet for. Paulus refererer også til det flere gange her. Ånden i jer. I har fået ånden, I har fået løftet osv. Gud lever i os. Og det er den, der vi skal lytte til og høre, hvad han siger. Lad os bede sammen. Far i himlen, tak, fordi at det handler om det, du vil. Og ikke det, vi skal gøre. Tak, Jesus, at du kom, gav dig selv, banede en vej til Gud, opfyldte alle lovens krav, betalte straffen, løskøbte os, har givet os det hele. Og her hjælper os bare ikke at kravle ned af ryggen for dig, Herre. Her hjælper os at blive ved med at leve og vandre i den forståelse, at du har gjort det. At det ikke handler om, vi skal gøre, men det handler om, det er gjort. Tak for din ufattelige kærlighed til os. Og her hjælper os i vores dagligdag hele tiden at finde ud af, hvor det er, vi selv prøver at gøre os fortjent til noget. Hele tiden at finde ud af, hvor vi prøver at supplere nåden med et eller andet. Og få luet ud i det. Herre, hjælp os at leve med den tillid, som Abraham havde, på trods af umulige odds nogle gange, sådan tillid til, at når du har sagt det, så kommer det også til at ske. Herre, det beder vi om her i Jesu navn. Amen. Jeg har et par spørgsmål til refleksion, hvis du sidder i din mikrokirke eller sidder sammen med nogen. Så er der i hvert fald et par spørgsmål, du kan stille dig selv. Hvad er det, jeg gør for at være god nok? Eller for at leve op til noget? Hvad er det, der sniger sig ind hos dig som en præstation? Og for det andet, hvordan kan jeg vise tillid til Gud i min dagligdag?
Nu skal vi synge en sang. Vi skal synge The Blessing, som jo er en velsignelse sang og utrolig passende i forhold til, at vi har talt om Abrahams velsignelse. Og det kan være, at du skal synge med, og det kan også være, at du bare skal sidde og tage imod den her velsignelse og tage imod, at Gud han velsigner dig til at være en velsignelse. Og faktisk så synger vi amen ret mange gange i den her, så brug også det der amener til at sådan lige sige til Gud, jamen det er sikkert. Det er sikkert. Jeg tror.